Hvor meget tid bruger du på sociale medier om dagen? Nok omkring 8-10 timer måske. Altså omkring, hvis jeg sidder på Facebook og scroller op og ned, så er det omkring... Det er lang tid. Altså sådan cirka timer. 1,5 til 2 timer, tror jeg måske. 4 måske. 2 timer. Men man har den altid sådan i baggrunden, når man får beskeder på telefonen, så det er jo nok døgnet rundt et eller andet sted. Man er vel altid på de sociale medier sådan passivt, men jeg tror sådan aktivt bruger med blandt 5 til 8 timer om dagen. Hvor tit tager du dig selv i at lave noget andet, end det du skal i timen på din smartphone eller computer? Så cirka hver 10 minut, tror jeg. Det er omkring. 30 gange cirka måske. Det passer meget godt på en time. Nok hver time. Mere end 1 gang i timen? Ja. Det kan jeg godt tage mig selv i, måske en gang hver anden time. Jeg tror, det kommer an på, hvad for et fag jeg har. Hvis det er noget, der interesserer mig rigtig meget, så følger jeg med. Men hvis jeg nu har et eller andet, som jeg måske ikke synes er det fedeste, så kan det godt lige ske ofte, at jeg lige sidder sådan og tjekker ned under bordet. Hvordan vil du have det med at få taget telefonen fra dig ved skoledagens start? Det vil faktisk være okay, fordi så er der ikke næsten mange frustrationer. Det vil jeg have det lidt ærgerligt med. Jeg tror, jeg vil blive lidt irriteret over det. Nok tænke over, hvorfor. Jeg føler mig lidt begrænset i forhold til kommunikation med andre. Igen er det nok lidt forståeligt fra lærerens side. Jeg synes ikke, det er en rigtig måde at tvinge eleverne til at lægge alle de ting fra sig. Så er det måske, jeg vil sige, der er bedre måder at møde eleverne på, i forhold til bare at tvinge dem. Det må jeg nok sige, det vil jeg nok være lidt træls over. Der vil jeg nok sige sådan, at det synes jeg ikke, jeg kan tillade jer. Det vil jeg nægte, tror jeg. Vil du beskrive dig selv som afhængig af din mobiltelefon? Ikke meget afhængig, men altså, den er meget praktisk at have. På nogle punkter, ja. Ikke decideret afhængig, men jeg ville føle mig lidt udenfor, hvis jeg ikke havde sociale medier. Nej. Det er nok, men jeg synes stadig ikke, at jeg har behov for det i skolen. Ja, det er 100%. Ja, min mobiltelefon, men ikke sociale medier. Okay, jamen det var faktisk bare det. Fedt, tak for det.